Endnu en gang er det tid til det årlige loppemarked i Faksinge. Trods et koldt og fugtigt forår, hvor det har været svært at planlægge ud fra vejret, så lykkedes det at ramme en dag med rolige vindforhold og en hel del sol. Dagen igennem kommer mange på besøg i Faksinge. Der er en vis udskiftning og dermed god plads ved boderne. De fleste ting koster ikke alverden, og derfor er der ofte mere gang i mønterne end i sedlerne. Ikke alene i boderne kan man gå på opdagelse. Flere steder kan man nærstudere biler fra en svunden tid. Faksinge er en del af Beldringe Sogn, hvor også Dyrlev, Gishale og Hastrup indgår. Også dette år må der prøves kræfter byerne imellem, så opgaven er at stille med et hold til tovtrækning over åen. Det lykkedes dog ikke Dyrlev dette år, men til gengæld er der som noget nyt tovtrækning over åen for børn. Hvad siger du? Nå, hun er også med. Ja, det er godt. Hvor fint! Mine damer og herrer, velkommen til Landsbydysten 2013. Så jeg skal sige og her pokalen. Det er det, vi skal slås op med de voksne, men vi har aftalt, at vi laver en børne-en her først. Og det er deres pokal. Og bemærk lige, at i børneholdet, der er forreste ikke bundet fast til rebet. Så når rebet kommer 1,5 meter op på jord, så har man tabt på den side. Er det forstået? Ja. Godt. Vi giver lige plads, fordi de begynder at svinge ud til siden, så skal de ikke ramme nogen. Og I må heller ikke sætte jer ned. Så skal I rejse jer op hurtigt. Ellers så kommer Hans og sparker lidt til jer, så kommer op og stå. Og ikke sidde nede. Er I klar? Vi skal lige have den længere herhen af. Herhen. Stram op! Hiv! Ja! Skal vi give mig en hånd? Dyrlev! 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 De stiller ikke op, desværre. Nej! Så den næste kommer gratis med til finalen. De næste kommer gratis med til finalen. Gishale! Gishale kommer gratis med til finalen. Så det var sidste års vinder. Hvad tager vi så? Hvem skal over på den anden side? Faksinge! Faksinge skal over på den anden side. Hastrup bliver her. Helt ærligt! Jeg skal lige se, hvor mange I er. Nå. Nå, nu er det ikke engang en stræk, det der. Alle vand i vandet, kom så. Helt seriøst,
Du tør ikke? Jo. En bombe, tak. Mester! Så! Jeg kan ikke komme op! Så! Ja, det er lige meget bare en, der... Det er lige meget, han må godt kan slippe jo. Bare der er en, der er bundet fast. Okay, er I klar? Træk op! Hiv! Hiv for helvede! Bak! Signe! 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 Hiv! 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 Kom så, Daniel! Kom så, Daniel! Kom så, Daniel! Kom så! Bak! Signe! Bak! Signe! Bak! Signe! Bak! Signe! Bak! Jeg tror, vi har en vinder længere. Kan vi få ishagen op på den anden side? Ishagen op på den anden side. Ja. Kan du holde øjen fast med den? Yes. Kan vi se, er rebet strammet op? Og der er sti på, det er jo høj sti. Tæller på her, lige smule tæller på her. Lige smule tæller på her. Lige smule tæller. Nej, der skal være lidt småt nok i det her, fordi der skal også være, at de har det medløb. Stram op! Hiv! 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 Så længe de ikke kommer ud på kanten. Hiv! Hiv! Ja, Lisa, kan så? Jeg tror lige pludselig kommer skolen, ikke? Træk, træk, træk! Ja. Ja. Og vi andre kommer og trækker lidt imens. Hvad der? Ja. Kom så! Træk! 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 Videre! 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 Træk, mand! Jamen, skal vi give hesten en hånd? Og skal vi sige, at for andet år i træk kommer til at stå Bishale 2013? Ja, 2012-2013. Skal vi give Gishale en hånd? Og så rigtig vinder, I svømmer over, ikke? Kom så! Bomber! Bomber! Så er der bomber! Så så!
Ved markedspladsen ligger byens sø og urtehave. Længere mod øst findes vingården, og ved siden af denne ligger et område, som byens beboere har forvandlet fra noget, der mest lignede en losseplads, til en spændende bypark, hvor der hver søndag året rundt spises fælles morgenmad.